Men faktisk det første, jeg kom til at tænke på, da du sagde ja til at være med her, ja. Det var den gang, du begyndte at tage motorcykelkørekort. Ja. Og så relativt hurtigt stoppet, fordi at det var pissefarligt. Ja. Det synes jeg er fuldstændig fantastisk ting at gøre. Jo, og ligesom tænke, skulle jeg ikke begynde på noget her badass? Ej, det er jo pissefarligt, folk. Ej, det skal jeg da overhovedet. Jamen, og det gik vildt stærkt på den måde der. Altså, det gik virkelig fra, at jeg tænkte, yeah, Steve McQueen, til at tænke, slet ikke. Men det er fordi, jeg boede på Vesterbro på det tidspunkt. Ja. Og så var der sådan nogle drenge nede i gaden, der ligesom sådan havde sådan nogle gamle vintage motorcykler, som de sådan stod skruet på, og du ved ikke. Du tænkte, det er mig, det der. Ja, men det var det, jeg tænkte. Fordi så var der lige sådan en periode hen over sommeren, hvor jeg ikke arbejdede. Og så er jeg altså sådan lidt restløs og vil gerne finde på noget, du ved ikke. Mm. Og så... ligesom sidste sommer, hvor der begyndte jeg at lave is, for eksempel, ikke? Så købte jeg en ismaskine. Det kan jeg godt huske. Is med gin i. Ja, ja, sådan noget, ikke? Og det var så sådan, inden jeg havde fundet ismaskinen, og så kiggede jeg ligesom på de der drenge der, der stod og skruede på de der, og så tænkte jeg, det er sgu da også mig. Jeg er da også sådan en, du ved, der skiller en motor ad og sådan noget, ikke? Overhovedet ikke. Men kender du godt det, at man kigger på nogen, og så tænker man, hey, jeg er også sådan der, og det er man slet ikke. Jeg kan huske Carsten Eskelund og jeg ved ikke, om jeg har fortalt dig det før, vi er i Grønland, og så er vi ude med den her sådan lidt virkelig flink fyr, sådan lidt rimandstype, ikke? Ja. Men rigtig flink fyr viser, han har en båd, det er en fed båd, og den, man kan måske sove 6-8 mennesker på den, og den er virkelig lækker. Stor båd. Ja, det er en stor båd. Og så sidder Eskelund og sådan, hvor kæft, man burde kraftedeme at købe en båd. Det tror jeg, når jeg kommer hjem, så tror jeg sgu, jeg køber en båd. Og så begynder jeg at lære at sejle og alting. Og sådan, det skal ikke være som den her. Hvad koster den? 250? Det skal måske bare være sådan en til 70.000. Hvad koster den her? 2,5 millioner. Ej, jeg tror ikke, jeg skal have en båd. Men jeg vil så sige, Eske er altså også en, der på samme måde som mig bliver optaget ting. Han begyndte jo også at spille kontrabas på et tidspunkt. Så legede han en kontrabas og fik undervisning. Jeg tænkte på billiard, så det der kontrabas tog helt røven på mig. Det gjorde han jo også på et tidspunkt. Meldte sig ind i en billiardklub. Det er rigtigt. Ja, det kan jeg også huske. Jamen, han har haft mange faser, ja. Men jeg har jo også sådan en. Jeg har jo også på et tidspunkt ville importere ungarsk dessertvin. Det kan jeg godt huske. Jeg er jo sådan en, der bliver sådan... Så ser jeg et eller andet, og så tænker jeg, det kunne da godt være mig. Jeg kunne da godt være sådan en. Det var bare, fordi vi var ude at rejse og var inde i sådan en vinhandel, skrøst af vinbar, hvor der var sådan nogle maskiner, hvor man selv kunne gå rundt og smage på vinen. Så havde man sådan en kort og lille smageglas. Og genialt. Og så kunne man gå og bestille lidt kød og lidt ost og nogle dejlige stole. Og så... Så vi var der flere gange. Og, ja, sådan, det skal vi, vi skal åbne en sammen, når vi kommer hjem. Ja. Vi ved jo ikke noget om vin. Nej, fuldstændig lige meget. Man kan lige med kortet ind, og det bliver skide stort. Ja, ja. Men det fik vi ikke gjort. Nej, det fik vi ikke gjort. Husk det, tak og lov. Ja, for helvede. Jamen virkelig, men lige imens det kører, altså så tror jeg jo på det. Og det er jo, altså det ungarske dessertvin, det troede jeg på 3 uger, altså. Så jeg har været ungarn, og så havde jeg smagt en fantastisk dessertvin, ikke? Jo. Virkelig, og tænkte, Oremus hed den, ikke? Det hedder den sikkert stadig. Og så er også en Oremus der, så kommer jeg hjem, går ind i en vinforretning og siger, sælger I Oremus? Og han siger, nej. Så på nettet finder ud af, der er ingen i Danmark, der har agentur. Der har agentur, der. Ja. Jeg kan blive ene importør i Danmark af Oremus dessertvin, ikke? Hvad kan gå galt, ikke? Hvorfor har ingen det agentur? Ja, præcis. Det er jo Oremus. Og jeg ved jo ingenting om, jeg ved ikke, hvad jeg ville gøre. Altså, så bestilte du ved 7 paller hjem, og så bare tænkte... Kan du lide dessertvin? Jamen, og det ville jo ende med sådan noget, hvor jeg lavede et show, og så i pausen, ikke? Så kom med, og så var der, i stedet for en merchandise-bod med, du ved, keyhangers og små hatte, så ville det jo være komik og dessertvin, ikke? Det, der så var med det, det var ret kort efter, smagte jeg faktisk en helt anden dessertvin, som jeg også godt kunne lide. Og så gik det op for mig, måske er jeg bare glad for dessertvin.